Jeg hedder Sonny Fredrik Petersen, jeg er koreograf og artist, og jeg bor her i Los Angeles. Jeg har været i Los Angeles de sidste 10 år, det er blevet til. Tiden flyver afsted. Jeg tog herover, fordi at jeg tror, jeg personligt havde behov for, at der skulle ske noget nyt og noget stort. Jeg var så heldig at ryge direkte i arbejde i tv og film, og har lavet shows som The Oscars, America's Got Talent, og Dancing with the Stars, og arbejdet med stjerner som Christina Aguilera, Paula Abdul, Nicole Scherzinger, Taylor Swift, Nicki Minaj osv. osv. So we go 1, 2, 3, 4. Men mest af alt, så elsker jeg, at jeg skal til at lave The Bodyguard i Danmark. Så det er jeg rigtig glad for, at jeg kan være en del af. Så det er bare det i sig selv at få lov til at stå og synge hendes sange og lave det der, det bliver så vildt. Det bliver så fedt. Rachel, som bliver spillet af Andrea, hun er jo naturtalent, og hun har en god, skøn stemme, som jeg har fået lov til at se gennem video og så videre. Nu skal jeg i gang med at også få lov til at arbejde med hende, og jeg glæder mig så meget. Det er altid en gave, når man får lov til at arbejde med folk, som har et stort talent. Jump and do, ha, ha, turn. Det, jeg kan mærke ved den her produktion af The Bodyguard, er, at det er enormt ambitiøse producenter, der er bag, og det er en virkelig fed følelse at have. Jeg føler det hele vejen rundt, at det er et fantastisk hold, der er sat sammen. Folk kommer op til at få en overvild fed oplevelse. How will I know?